Jeppe, du er ny mand i klubben her. Hvilke førstehåndsindtryk har du fået af din første træning her? Det har været sjovt at se de nye holdkammerater. Jeg kender en del af dem i forvejen. Jeg har spillet med både på Island og ja, i Fredericia også, og ungdom. Og, ja, jeg kender en del af dem, men det var sjovt at se dem, og det var også sjovt at se de nye holdkammerater. Som du selv siger, kommer du fra Island af senest. Hvordan ser du frem til at skulle spille i anden division i Danmark nu? Og jeg glæder mig rigtig meget til at spille det. Ja, først og fremmest over at være hjemme igen. Det har haft en rigtig god tid deroppe, men jeg var der 5 år, men nu er det også tid til at vende næsen hjemad. Jeg må indrømme, at jeg har spillet i anden division 2 år for 5-6 år siden. Og jeg kender nok ikke så mange spillere i anden division mere, men jeg har vel set en enkelt kamp med Kolding, og der virker det til, at niveauet det er ret højt, så det er jeg spændt på. Du kommer og angriber her. Hvilke ting kan vi forvente fra dig, som angriber er? Jeg bliver nødt til at sige mål. Det forventer mange af angriber, og det forventer jeg af mig selv. Og så forventer jeg bare at komme ind på et hold, der virker til at fungere rigtig godt, så det er jeg meget spændt på. Mange nævner omklædningsrummet hernede som en væsentlig faktor i fællesskabet. Hvordan føler du oven på den første træning? Altså, det var hyggeligt. De virker som nogle rigtig nogle gode drenge, og der er mange unge, så det er sikkert, at det skal nok blive sjovt.